I denne opgave skal vi finde ud af, hvorfor der ikke opleves jordskælv og vulkanudbrud i Danmark. Dette skal vi undersøge ud fra vores problemformulering. Vores problemformulering er, hvorfor opleves der ikke voldsomme jordskælv og vulkanudbrud i Danmark. Dette er et billede af jordens opbygning, og overordnet har jorden 6 lag. Skorpen, litosfæren, atenosfæren, metosfæren, den ydre kerne og den indre kerne. Jordens kerne, det inderste lag af jorden, er kun bestående af nikkel, jern, krom og svovl. Jordens kerne er opdelt i den ydre kerne og den indre kerne. Den indre kerne ser vi her, som strækker sig fra 5.150 til 6.371 km, og temperaturen den er 3.300 til 4.000 grader varm. Den ydre kerne ser vi her, og strækker sig fra 2.900 til 5.150 km. Den er flydende og varm. Metosfæren er den nederste del af jordens kappe og findes i ca. 350 km dybde, og metosfæren er i fast form, og det er den nederste del er brandvarm. Atenosfæren den er mere blød, varm og plastisk, og den befinder sig i den midterste del af jordens kappe og ligger fra 100 til 350 km dybere. Litosfæren er de yderste 100 km af den faste jord, og litosfæren er relativt kold, hård og stiv, og den består også af jordskorpen og den øverste del af kappen. Skorpen er det absolute ydre lag på jorden, og skorpen har en varieret tykkelse alt efter hvor 60 til 130 km. På dette billede ser vi konvektionsstrømningen. Konvektionsstrømningen består af konvektionscellen, som bliver varmet op af jordens kerne, drevet af jordens varme. Det gør, at det røde, vi kan se, også bliver varmet op og bliver lettere. Varme ting er altid lettest. Noget af lavaen kommer ud af vulkanen, mens resten cirkulerer rundt og bliver koldt, varmt og til sidst koldt. Dette kaldes konvektionsstrømning. Mellem jordens indre og overfladen er der stor forskel i temperaturen. Ved oceanryggene strømmer det varme materiale op, og det betyder, at der skal tilføres materiale til jordens indre som erstatning. Derved opstår der konvektionsstrømme i hele kappen, som sørger for at fordele varmen og materialet. Alfred Wegener beviser et kontinentdrift. Hans teori lyder, at alle kontinenter tidligere har hængt sammen i det såkaldte superkontinent Pangea. Hans bevis for teorien har han, fordi han har fundet fossiler fra fjernliggende kontinenter, og det styrkede ideen om, at kontinenter, der ligger fjernt fra hinanden, engang har ligget tæt, altså måske hængt sammen. Han fandt for eksempel fossiler Mesosaurus, som er krybdyr fra Perm, som er en tidsperiode 290 til 248 millioner år siden, som er fundet i Afrika og Brasilien, og det vil sige, at dyret altså har krydset Atlanterhavet uden at kunne svømme eller flyve. Han har også fundet plantefossiler i kul, som kun kunne findes i Indien og Antarktis, og der er et stort hav imellem også. Teorien den blev forkastet, da man ikke kunne bevise, hvilke processer, der lå til grund for kontinenternes bevægelse. Først under 2. verdenskrig blev teorien accepteret, hvor man i jagten på ubåde undersøgte havbunden til ny viden om struktur. Der kunne man observere oceanbundsryggen. På dette billede ser vi den pladetektoniske model. På baggrund af Alfred Wegeners teori fandt man altså ud af, at kontinenterne rykkede sig på baggrund af aktivitet i de tektoniske plader, som agerer med hinanden. Man opstillede derfor pladetektoniske model, som vi har i dag, og som her på billedet viser, hvordan de forskellige plader ligger under landene og er i samspil med hinanden ved pladegrænserne. Den røde streg viser en konstruktiv pladegrænse, som vi ser her. Tic-tac-stregen den viser subduktionszoner, altså de destruktive pladegrænser. Spredningszonerne ser vi for eksempel her, som er pile væk fra hinanden,
og så har vi pile, der kører forbi hinanden, som viser de bevarende plader. På dette billede ser vi pladegrænserne. Der er for eksempel subduktionszonen, som er de destruktive pladegrænser. Disse subduktionszoner opstår, når en plade presses ned under en anden plade. Det gør, at de omdannes. Jordskælv forekommer fra overfladen i disse tilfælde. Her har vi et hotspot, og hotspot det er ikke en pladegrænse, men det er en betegnelse for et område, hvor en konvektionsstrøm danner vulkanisme, og hvor litosfæren er svag og tynd. Her har vi den bevarende pladegrænse, som danner jordskælv, og pladerne glider sig op af hinanden, og det skaber vibrationer i jordoverfladen. Her har vi spredningszoner, som er en af de konstruktive pladegrænser, og det er en pladegrænse, der skaber nyt land, som for eksempel skabte spredningszoner i Island via skjoldvulkaner. Så har vi her bjergkædedannelse, som er en af de destruktive pladegrænser, og bjergkædedannelse opstår, når to tykke plader støder sammen, og i det sammenstød skubbes begge plader opad, og der dannes her ved bjergkæder, og det kan også skabe jordskælv. Vi kan derfor konkludere, at der ikke opleves voldsomme jordskælv og vulkanudbrud i Danmark, fordi Danmark ligger isoleret på den eurasiske tektoniske plade, altså langt fra andre pladegrænser, som kan udgøre en fare for landet og dermed påvirke til, at landet er udsat for jordskælv eller vulkanudbrud.